Flash lige ud eller andet. Flash er højre side. Højt. Det er en op på Han død. Der er en stopsign lige nu. Ja. Jeg skal nok tage ham så ind. Han piker ikke mig. Altså stop sign 3. Nice. Oh, nice. Nej, jeg ved ikke hvor han er. Pop. Pop nu nok. Han er gået ind igen. Du må have mullet ham. Nice. Oh. Ja, du skal plante den, ikke bare smide den. Det er ikke sådan, det fungerer. Christian, flyt dig. Han er pop. Christian.